for helvede, Helene. Der kan vi jo se, fordi vi har gået og forsejlet og sådan noget, der er jo noget vandperlende effekt, ikke? Ja. Når du ser, når jeg så bevæger mig herover, hvor jeg har kørt med Serit, Lars, der er ruden der helt ren. Og Mathias, du står der og tjekker den. Hvad sker der? Carbro Serit, Lars. Ja. Hvad kan vi bruge det til? Vi kan bruge Serit, Lars, til to ting. Den ene ting, det er faktisk det eneste produkt, vi har i shoppen, som der kan det. Mm-hmm. Det skal nok komme til. Men noget andet, det er jo, at på den her tid af året, vi kører og fører vores bil i, der kommer en masse snask op på vores ruder og glas. Og det er ikke altid blot med en almindelig glasrens, at vi kan pusse alt det her vejfilm væk. Så der kan man bruge Serit-glas, som der indeholder nogle slibemidler, som der virkelig kan fjerne de her ting her. Og nu ved vi jo, at på bilen her, der har vi jo puttet noget forsegler på. Så hvis vi pøser vand på hele den her ruden ud her, så vil den jo perle vand. Ja. Men hvis vi nu tænker, at vi vil egentlig gerne forsegle den her rude her, jamen så kan Serit-glas, det kan også godt være sådan ligesom et godt forberedelsesprodukt inden forsegling, så vi ligesom sikrer, at ruden den er helt ren, inden vi forsegler. Så hvis jeg nu tager lige her halvdelen af ruden her og putter Serit-glas på, og så simpelthen lige arbejder det lidt ind her. Så vil du kunne se om lidt her. Og hvor længe er det bare indtil det er sådan gennemsigtigt-agtigt? Ja, men du kan se, at den bliver sådan lidt, lidt gennemsigtig. Man kan sige, at det gode ved Serit-glas i forhold til et produkt som... Så for 99, der har vi de her Glass Compound Roll-On og Glass Compound Set. De skal spules af med vand. Her det behøves vi ikke at gøre det. Der kan vi sådan set bare tage en klud, efter vi har poleret glasset. Yes. Og så tørrer det af. Det gør jeg lige. Klud på til aftørring. Har du nogen, der sidder herinde? Du har ikke små børn med, har du også? Nej, men jeg kan se, at de sætter stadig lidt fedtfingre derinde. Ja. Så hvis den ikke bliver helt ren, så er det nok på den indvendige side, og der sidder lidt... lidt fingeraftryk. Kan du fornemme det, hvis du... I hvert fald her, hvor jeg står... Hvor meget mere blank glasset her det er, kontra det stykke herovre. Jamen, det kan man sagtens. Det er ligesom om, der sidder sådan lidt små overfladepartikler på, på den anden side her. Ikke? Så kan vi lige prøve at illustrere det ved at pøse lidt vand på også. Ja. Hvor er jeg kraftedme lige ved at stå på røven der. Fratlæb. For helvede, Helene. Der står, der vi har fået sådan en. Ja, altså, når Mathias, vi... hvad er det også hernede? Hvad er det for noget? Ja, men det var, jeg skulle lige rense tuten. Sådan her. Herover. Der kan vi jo se, fordi vi har gået og forsejlet og sådan noget, der er jo noget vandperlende effekt, ikke? Ja. Når du ser, når jeg så bevæger mig herover, hvor jeg har kørt med Serit, Lars, der er ruden, den er helt ren. Ja, der ligger det så helt fladt vandet. Der ligger det så helt fladt. Nu har jeg ikke været lige så grundig herude. Men det kunne jeg jo så måske lige gøre. Og egentlig blot lige for her, nu har jeg jo noget Serit, Lars, på min applikator her, og på glasset, at man også kan spule det, ikke? Så man kan sige, det er en simpel måde at få renset ruden i bund. En simpel måde at få renset ruden på, inden man lægger ny forsegling. Inden man lægger noget ny forsegling på. Ja. Og super effektivt. Og nu pøser jeg vand på. Det behøves ikke at gøre derhjemme. Serit, Lars, den findes i sådan en 150 ml variant, som I kan team op med en mikrofiberapplikator, som jeg har med her. Men det fås faktisk også som et kit, hvor du får blok og klud og alle sådan nogle ting her med. Så du behøves faktisk ikke at købe tingene hver for sig. Det kommer faktisk klar til brug, og så kan du hurtigt få renset ruden og få filmen af, som du kan se her. Så sådan er klar til, at vi kan putte noget forsegling på. Ja. Kæmper man med sådan noget trafikfilm på forruden, så kan man jo også bruge det til at rense det helt i bunden. Ja, men det er jo netop det. Der er jo nogen, der siger, at man skal forsegle ruden bagefter. Det kan jeg egentlig godt blive for, at man gerne vil være helt sikker på, at man kommer helt i bund.
faktisk gå så langt at sige, at hvis man har noget indvendigt også. Vi har jo lavet en anden video om, hvordan man pudser ruden indvendigt. Men man kan faktisk også godt bruge det her til at fjerne den her indersidefilm, som der nogle gange kan sidde på indersiden af glasset. Men det er en sidebemærkning. Yes. En anden ting, det er jo, at Carbros oprindelige mål med Seriglas, det var at lave et produkt på markedet, som der kunne fjerne ridser i glas. Yes. Og glas, det er notorisk kendt for at være absurd hårdt. Modsat, får vi ridser i glas, så kan de være utrolig svære at fjerne. Men lad os prøve nogle gange at se, om vi ikke kan lave igen det her område her. Lige sørge for at få renset af, sådan så vi kan se og finde ridserne, og så se, om vi ikke kan få poleret dem væk. Ja. Mathias, nu monterede jeg nye vinduesvisker her i går her. Ja, det var jo helt perfekt. Ja. Men så fandt jeg også ud af, at den der rode der, den var sådan temmelig ridset. Ja. Jamen, er det ikke en forholdsvis ny rode? Nej, den her, det er en gammel rode, den her. Okay. Det er faktisk den original. Ja. Jamen altså, lad os prøve at se, hvor meget vi kan gøre ved det. Fordi hvis du kigger her, så kan du godt se, at vi har fået nogle ridser i ruden her. Og det er jo dels på grund af brug af noget iskraber. Ja. Det er... når der kommer snavs på ruden, vi så kører med vores visker, så de her sandkorn her, jamen de laver jo de her slibemærker i forruden. Carbro laver ud over Seri Glas, så laver de en særlig type polerskive til, som der er sådan en, det er sådan en meget, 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 meget hård filt. Overflade. Ja. Den er ikke lavet til andet end at polere på glas. Okay. Så, rudeglas. Det kan godt være, der er nogen, der har eksperimenteret med plexiglas og alle sådan nogle ting, men vi snakker rudeglas her. Og det kan, det er, at det kan... det skal bruges til, det er til ridsefjernelse. Yes. Her. Det må ikke bruges på noget som helst andet. Nej. Så hold det langt væk fra alt muligt andet. Jeg har nogle dybe ridser i lakken. No go. Slut. Må du ikke. Så det bruger du her. Man kan bruge det på rotary maskiner. Der får du nok den største succes. Ja. Men det er jo ikke så udbredt at bruge en rotary maskine. Så her i dag, der bruger vi simpelthen vores dual action polemaskine. Og det er nok noget, som så mange de har i forvejen. Jeg tror godt, vi kan vel godt sige på forhånd, at man skal jo ikke forvente, at man får fjernet alle ridser, uanset om vi har det her helt grove setup her. Lad os prøve at vise, hvad det er, man kan forvente at få fjernet. Ja. Det tror jeg, det er måske mere sigende. Tager simpelthen og fordeler ud her. Fordi vi arbejder på glas, så må vi godt lige bruge lidt mere energi. Altså, man må godt trykke lidt hårdere, end vi siger, vi plejer jo. Så igen, som vi plejer at gøre, skal jeg lige have noget strøm til her. Yes. Så deler vi lige med lav hastighed. Du kan faktisk se der, hvor det er, hvor vi har ridserne. Kan du se, hvordan produktet er der fordelt sig ned i det? Vi har også nogle streger. Ja, det kan man godt se. Det er faktisk meget sjovt at se. De lidt tykkere streger der. Ja. Ja. Godt. Op til noget hastighed 5 ud af 6 på maskinen. Og så trykker jeg altså lige lidt til her. Og nu kunne du se, at til sidst, der blev polermiddel, det blev helt gennemsigtigt. Ja. Og når det bliver det, så har vi nedbrudt det. Ja. Prøv at mærke, hvor varm skiven den blev. Ja. Det vil sige, noget varmere, ja, end vi gør på lak. Og jeg trykkede altså virkelig til. Ja. Lad os prøve at tørre af her engang. Du har egentlig kørt til det næsten væk, kan jeg se. Ikke? Ja. Altså, ja. Og havde vi ikke lige noget Carbro Eraser et sted? Det havde vi, ja. Det står. Ja, nu.
Så man kan sige, at det har sat sig lidt sådan fastagtigt. Ja, det kan godt sætte sig lidt fast. Ja. Også fordi nu genererer vi lige noget varme her, ikke? Så. Og den her eraser, hvad er det for en type produkt? Jamen, det er et produkt, som der, hvad skal man sige, fjerner de rester, som der kan være i de polermidler, som, ja, okay, som vi bruger. Og så reelt set klargøre overfladen til, at vi kan putte noget beskyttelse, ja, på. Ja, det skal jo ikke være nogen hemmelighed. Vi kan jo godt stadigvæk se, at der er ridser, yes, i overfladen. Men lad os prøve at pille tapen her af, og så kan vi så se, om jamen, er overfladen blevet, er den blevet blankere? Er den, har vi fået noget ridsefjernelse? Hvad er der sket? Lad os prøve at tørre lidt af den her stribe her. Jeg kan i hvert fald mærke, når jeg mærker i overfladen, at der er masser af friktion i den, ja, ikke også, ikke? At den er helt ren, og den er helt, prøv at mærke, den er sådan helt smooth overfladen, den er så meget. Den er også varm. Ja, den er varm, ja. Den er sådan helt smooth kontra hernede. Ja, men det er rent nok. Det er ligesom, om du rammer ikke nogen sådan fremmede elementer på den. Nej, den er fuldstændig, ja, rengjort her, ikke? Men hvor meget ridsefjernelse har vi så fået? Skal jeg komme med et bud? Jeg vil sige, der er faktisk en del mere, tror jeg, end man sådan lige. Altså alle de der, selvfølgelig de her store ridser her, som, hvor vi ligesom kunne se på polermidlet lagde sig ned i, ja, som der kører på tværs her, de er der stadig. Jeg vil faktisk også sige, når jeg kører med min negl her, ikke, ja, så kan jeg jo mærke dem. Ja, men jeg synes, at alle de der små vaskeridser, de er faktisk fjernet. Det er jo det, der giver noget af det der solrefleksion, når man kører. Jeg kan egentlig godt se her. Jeg stod bare lige lidt dum for, ja, det, men det kan jeg faktisk godt se her. Jeg synes faktisk, det er faktisk en ret stor forbedring. Kender I det der med, at når man står og laver noget der, så kan man godt blive lidt skuffet. Så skal man lige fange det rigtige lyd, så kan man, ja, sige, det kan man egentlig godt se. Så jeg synes faktisk, at det er lige en ret stor del. Ja, men det er ikke forventet, at man fjerner så meget, vil jeg sige. Nå, jamen, det er godt, du ikke har forventet. Ja. Jeg havde egentlig håbet på lidt mere, men ja, jeg kan også sige, at når jeg kører min negl her henover, ikke, ja, så kan jeg faktisk mærke dem. Ja. Og når der sidder så dybt i glasset, så skal vi ikke kun forvente, at vi kan fjerne det. Nej. Så, men det er klart nok, der er, altså, vi har, den er knap så grå, og de der sådan lidt mindre overflader, så den kan jeg se, de er kommet væk. Og så er den blevet langt mere smooth. Ja. Så hvis vi gerne vil putte noget G-Force eller, ja, Carbus rudecoating på, jamen, så er ruden så også klargjort til det nu. Ikke? Yes. Så ja, til hurtig rens med en mikrofiberapplikator, ja, eller hvis man godt vil have noget mere klarhed i for eksempel sådan en forrudeglas med deres glaspad, jamen der får Seri Glas, det får vores helt klare anbefaling. Lidt nemmere end konkurrenternes, fordi at vi netop ikke skal skylle det af nødvendigvis. Vi kan godt gøre det, hvis det er, at vi alligevel er i gang med at vaske bilen, men det er hurtigt og nemt lige tørre af med en klud, og så bruge en lakprep, og så kan du putte din rudecoating på. Yes. Yep. Tak fordi du kiggede med i den her video, og vi ses i den næste. Hej.